Hej og velkommen til e-læringsenhedens videoguide for Respondus Lockdown Browser til dig som studerende. Vi starter med at skulle gå ind og downloade og installere Respondus Lockdown Browser, og det gør vi på følgende link her i toppen. Da vi arbejder på Windows, vælger vi selvfølgelig Windows. Er du Mac-bruger, vælger du selvfølgelig Mac. Og det er beregnet til vores egen computer, så vi vælger vores egen computer. Herefter får vi to link frem, hvor vi kan downloade den her fil, som installerer Respondus. Det gør vi. Vi får her en dialogboks op, hvor vi kan gemme filen, som vi skal bruge til at installere Respondus med. Og vi trykker Save File. Filen er nu gemt, og vi dobbeltklikker på den for at køre den. Vi får en dialogboks frem, der gerne vil spørge os, om vi har lyst til at køre det, eller om vi har lyst til at annullere det. Vi trykker Kør. Derefter trykker vi på Lockdown Browser, klik to install. Her vælger vi så sproget til selve installationen, og vi trykker Next. Vi accepterer licenstermerne, trykker Next, og Next til installationslokation, og installere. Vi er nu færdige med at installere Respondus. Vi starter med at åbne Respondus. Herefter får vi en skærm frem, hvor vi skal vælge, hvilken server vi skal på, og det skal være elearn.sdu.dk. Vi indtaster vores oplysninger til Blackboard og logger på. Vi er nu på Blackboard og skal ned og finde Respondus under kursussøgning. Vi indtaster Respondus og trykker på Go, og får nu en oversigt frem, hvor Respondus er frem. Vi trykker på pilen nedad og trykker Enroll, og derefter klikker vi på Submit. Og kan se, at nu er vi inde i kurset. Vi er nu inde i kurset, og vi starter med at trykke på Respondus Test and Installation. Herefter trykker vi på Begin. Et lille tip til Mac-brugerne er, at man i Lockdown Browser kan trykke på About, og så vælge at sætte skriftstørrelsen til noget højere, da den måske kan være meget lille. Vi skifter nu over til nogle billeder af dårligere kvalitet, da vi ikke kan optage fra Respondus. Her skal du ikke angive noget password. Det er noget Respondus selv gør for dig. Da vi nu har trykket OK, kan vi se, at passwordet bliver angivet for os. Vi bevæger musen over på Submit og trykker. Vi er nu inde i selve quizzen, og du skal besvare spørgsmålet her. Der er ikke noget rigtigt eller forkert svar, men du skal bare svare på det. Du afslutter ved at klikke på Submit. Du får nu en skærm frem, hvor det bliver beskrevet, at du har gennemført testen, og den er gemt derinde. Du afslutter ud til højre ved at klikke på OK. Du får her en skærm frem, hvor der står, at din installation af Respondus virker. Skulle du opleve problemer, kontakt venligst IT Services Service Desk eller din lokale IT-afdeling. Det var alt for denne gang.